Jeg skriver mest om natten. På grund af roen, på grund af mørket, der ligesom læner sig ind mod ruden. Det er næsten lige før ruden den knækker. Og ens stue er som en oplyst celle, omgivet af mørke. Om natten, der drømmer man. Om natten kan man nogle gange ane nogle muligheder for noget andet. Om natten, der venter man på den næste dag, og hvad den kan bringe. Det er noget med forventning og anelser. Og det der med drømmene, der ligesom er undertrykte om dagen. Man føler sig mere magtfuld, eller i besiddelse af evnen til at skabe noget. Man kan gå en tur på gaden, og der er ikke et menneske i flere kilometers omkreds. Byen ligger hen i en pause. Den er skindød. Og man kan gå der på gaden og fornemme, hvordan den næste dag kunne være en helt ny dag, og verden kunne være helt forandret. Det er ligesom om tiden står stille sent om natten. Min digte handler mest om drømmen og underbevidstheden, og om at se en sammenhæng bag de ydre ting. Se noget bag hverdagen. Ikke bare i den sædvanlige betydning, at man gennemskuer samfundets magtforhold. Jeg mener også, der er nogle måske metafysiske eller åndelige sammenhænge bag tingene.